tidligere på RC. Hvorfor har vi sådan noget her, Emma? Hvad er det her? What is this? Hvad fuck laver den her? Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lotte Christian, bringer en ny episode af kendte YouTuber-showet, hvor jeg laver show med danske YouTubers videoer, som ikke skal tages seriøst. I dag der har vi Fie Lausen i studiet. Fie, vil du have æren af at fortælle os, hvad vi skal snakke om i dag? Tegn på, at han er en fuckboy. Og du er slet ikke en fuckgirl selv, vel? At være fuckgirl, er det ikke noget, du sådan generelt laver videoer om, egentlig? Det er en af mine mest efterspurgte videoer. Nå ja, det er jo selvfølgelig rigtigt, fordi du kan jo ikke rigtig finde ud af andet. Ja, selvfølgelig udover at snyde børn for penge, men ja. Har du overhovedet noget held med noget? Kærlighedslivet måske? Spørger jeg betvivlsomt. Jeg har fundet en dejlig fyr. Oh my god. Nå ja, ham du flytter ind med, selvom du kun har været sammen med ham siden nytår. Var det ikke dig, der stod op med en, fordi du synes, at det gik for stærkt? Hvad fanden er det her så ikke lige? Du har så travlt med at fuck rundt med alle mulige drenge. Altså, selv jeg kunne hive dig i land. Sender du ikke et billede lige nu? Se hvad jeg mener! Ej, vi burde snart ses. Oh my god, har lyst til at se dig snart. Hold nu kæft! Ja, tak. Talende baby. Ej, for jeg skal nok være sød nu. Du vil jo gerne snakke om, hvad der kendetegner en fuckboy. Hvad siger en fuckboy typisk? Oh my god, vi burde lave planer. Ja, okay, så er jeg i hvert fald sikker på, at min kæreste ikke siger, jeg en. Altså, vi planlægger aldrig noget med hinanden. Samtidig tvivler jeg på, om vi overhovedet ved, om vi hver især er i live. What? Altså, Sims og følge med ud på toilettet for at se hendes skide. Altså, det er de eneste planer, hun kommer med, så ja. Ej, lad os holde os til emnet, Fie. Hvad kendetegner ellers en fuckboy? Hey baby, skal vi Netflix en show? Nå, Netflix. Hører I det? Hvis I ved et eller andet mirakel ser med. I må ikke have meldt som en målgruppe. Bare roligt, ikke en dealer. Fordi ifølge Fie Laursen, ikke? Og så fører Netflix uden til sex. Det er så her, hvor Cartoon Network de skal stå til. Hvis manden han inviterer dig til Cartoon Network til en show, så er vi sikre på, at intet sker. Hold nu kæft, din kust. Uanset hvad fanden man sætter på, så ved vi alle sammen godt, at tapetet ikke kommer til at holde. Bare vi ude at spise. Altså, den eneste grund til, at en dreng vil invitere dig ud på middag, Fie, det skulle da, fordi han har vundet i Big Mac Bingo. Ej, nu skal jeg nok holde kæft. Kom med et eksempel mere på en fuckboy. Liker alle mulige random hoes billeder på Instagram. Jamen, Fie, hør nu her. Piger er ligesom metalliker, og drenge er ligesom magneter. Vi bliver altså bare tiltrukket af dem. Vi lægger ikke grundreglerne for magnetisme, vel? Science, bitch! Ja. Kunne ikke have sagt det bedre, min ven. Det var alt for denne episode, drenge og piger. Jeg håber virkelig, videoen gav jer godt grin. Hvis I gjorde, så husk, at I har smidt videoen et like. I må meget gerne tjekke beskrivelsen ud, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der kan I følge mere op på, hvad jeg laver i mit liv. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Vi vil gerne lige slutte videoen af med at sige tusind tak til Jackstyle for at give mig et shoutout på hans Jack Second kanal. RC er nu på 2 millioner visninger og 12.300 plus subscribers. Hvis du er klar, bro, så inviterer jeg til noget Netflix. Nej! Christian! Fy! For satan! Playhouse Disney Chill.